Hej med jer, folkens, og velkommen tilbage her til endnu en episode af Empire 2 Total War. Sidste gang, der var vi fuldt i gang med at opruste os her i Europa, fordi vi er lidt bange for, at det ottomanske empire, eller ottomanerne, eller hvad vi skal kalde dem, jamen, de er altså nok på krigsstien, og de har virkelig invaderet Europa. Vi er som sagt også i krig med alle de små lande hernede i Italien, og vi som sagt også i krig med Spanien. På den vestlige side, hvis vi kan kalde det det, herovre i Amerika, jamen, der er vi også så småt ved at have taget det meste. Det er ved at blive det danske Amerika, det her. Der er faktisk kun lige de her to steder tilbage af vores krig mod... Undskyld, kun et sted tilbage i vores krig mod 13 Colonies. Så udover det, jamen, så er der Cherokee Nations. Dem er der så to af. De har lige de to steder der. Og så ligger der en lille spansk territorie herinde. Og så er den krig altså faktisk stoppet. Så det er lidt det, vi skal arbejde på i dag. Jeg har allerede fået at vide, at jeg kommer til at lave en tastefejl. Vi vil lige se, om vi lige kan få rettet, hvis vi kan finde ud af, hvor tastefejlen den altså, den befandt sig. Lad os prøve at se. Jeg har da ellers skrevet det rigtigt. Det kan være, det er, fordi jeg kommer til at udtale det som, som prøveste jorden. Det kan være, det er derfor, at jeg fik en lille røffel fra Kim Sobasaba. Si. Sobasaba, si. Det kan være, det er derfor. Jamen, det er stadig rigtigt, så den tager jeg på min fejl. Jeg prøver at se, om jeg kan udtale det rigtigt. Jeg får at vide, at det skal udtales Proste Jorden. Så prøver vi det. Vi havde ikke fået navngivet noget artilleri, men så var det jo, at vores gode historiefortæller jo kom med nogle gode forslag til, at vi kunne kalde nogle af kanonerne for Trækronerregiment. Så Trækronerartilleriregimentet. Vi kunne kalde den for Røstensregimentet. Vi kunne kalde den. Så er der Gunners kanoner. Gunners kanoner. Så der er i hvert fald de to der, de er lige blevet navngivet. Og der blev selvfølgelig også foreslået, at vi måske kunne kalde dem for Flakfortet. Flakfortet er noget, der ligger herude. I Tøbenhavnstrup. Men det tror jeg er ganske udmærket. Vi har som sagt lige fire der står der. Og der er altså stadigvæk også en del her, der stadig mangler. Vi har det 25. og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 regimenter. Plus en dragon her. Faktisk i regimenter her, der ikke er navngivet. Ved du derude, der tænker, jeg vil også godt have et regiment, Saki. Jamen så er det nu. Hop ned i kommentarfeltet. Og så skriv, om det skal være en grenadier, om det skal være et linjeinfanteri, eller om det skal være en Holstein, eller om det skal være en Slesvig, eller det måske skal være de her livdragoner her, som altså ikke har noget navn. Jeg har også faktisk fundet ud af, hvem det er, vi mangler herovre i vores arméer, som vi desværre har mistet. Så lad os se her, hvis vi har Frederik den 3. livgarden der, og så har vi Kalle Hauges livgarde der, og så har vi Rones Ravne der, og så har vi Næstvedstragonerne, så dem vi mangler. Dem havde jeg lige fundet ud af, hvem var. Hvem var det nu lige der? Det var Aalborg, de aalborgensiske dragoner. Det er dem, der mangler. De aalborgensiske dragoner er dem, der mangler. Så skal vi ikke bare... Jeg indtager nu det her, mens jeg husker det. Og så kommer de altså herind. Det var nemlig dem, der forsvandt i kampen. Det der, det er garanteret ikke stadig rigtigt. Jo, det var sgu stadig rigtigt. Sådan der. Så de aalborgensiske dragoner er kommet tilbage. Det var altså dem, vi havde tabt over i USA, eller bare det nye land, den nye verden, som jeg tror, de kaldte den i et langt stykke tid, altså Amerika. Vi kommer til at sige Amerika, vi ved, de er jo ikke USA endnu, og nu er de i hvert fald, hvis de er noget, så er det danske Amerika. Så, hvad er planen i dag? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi jeg ved det faktisk ikke helt selv. Vi kunne så småt, nu når vi har fået fred og styr, nogenlunde styr her i... kan vi lige rykke ud en gang, og så vil vi se. De er faktisk content herinde, og det er jo fint nok. Så hvis de fortsætter med at være det, så kan vi rykke videre. Så lad os tage vores hær her, styret under Harbortana, og så gå herind. Så sætter vi alle folk ombord på skibene. Hold lov, sådan der. Og så går vi derud, og så har vi selvfølgelig den gamle Hiding Ulfvæs der. Og herover der har vi Tordenskjold og alle hans flotte, flotte skibe. Jeg synes, vi skal sejle herned og lægge til dernede, så vi lige kan smadre lidt trade. Og så tager vi den her flåde og sejler herned.
Så lægger vi og truer lidt her, og hvad har han herinde i den her flåde? Ikke noget spændende. Så forhåbentlig så kan vi holde ham tilbage her. Han kan ikke sejle forbi os, og vi ligger her og raider lidt. Det gør lige, at vi får lidt indkomst. Jeg tror ikke, jeg kan se, hvad vi får i... Nej, den viser os ikke decideret, hvad vi får i... Men 4.000 for other protectorates og diplomatic... Ja, måske. Men 21.000 kommer der altså ind. Så det er ganske udmærket. Lad os op til Amerika, og jeg røvler lidt i dag, kan jeg mærke. Lad os tage den her. Og så lige snart jeg har givet turen videre, så burde vi altså være i stand til at... komme ned her til Charlestown. Og så for alvor lige sige farvel til The 13 Colonies. Vi har også nogle indianer på baglinjen, men jeg tænker, at det skal nok gå. Er det der vores? Det er det ikke. Ja, vi har 10.000 i banken, og dem lader jeg stå lidt endnu. Jeg har opgraderet de her steder herop, og vi er også forhåbentlig i gang med at replenishe herop. Det er vi med vores dejlige, dejlige armé, og der skal vi altså hernede med dem. Nå, lad os give turen videre. Lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad de rykker på sig. Spanierne. Ja, Spanien vil have... New Spain vil gerne have fred. De vil gerne betale os 5.000. Jeg er ikke interesseret i noget som helst fred med nogen som helst. Vi skal have krig med alt og alle næsten. Det, så er det sådan, har jeg tænkt mig lidt, at hvis der ikke rigtig sker noget farligt inden for de næste 10 ture, så kunne jeg godt finde på at lave det, der hedder en total war, hvor vi bare klæder krig på alt, der eksisterer. Bare for at se, hvordan det kommer til at gå, hvor mange penge vi kommer til at være minus. For vi tjener altså ret mange penge. Hvor mange af de trades, vi har. Så lige nu, der kunne jeg godt finde på at være herned. Sådan der, så har vi adgang til vejen, og så burde vi altså kunne nå min næste tur. Heroppe, der er vi stadig i gang med at replenishe, og vi har lige et par enkelte tromper tilbage, der lige skal have replenished. Og det er fint nok alt sammen, fordi så kan den her by stille og roligt få bygget op. Og hvis du ikke rigtig har andre planer, jamen så gør jeg sådan. Og så lander jeg der. Halløj. Og angreb. Og en auto-resolve. Magten og herligheden er med os. Sådan der. 100 tabte, og vi er nu landet i Spanien. Goddag, Spanien. Hvad siger du til det? Kan du noget af spørgsmålet? Så lad os se, om Spanien reagerer. Nu har vi i hvert fald sat os i Gibraltar. Det kan vi godt lide. Og hvad siger den så herover? Region captured. Trade gained. En to morale battles. We like it a lot. Og så har vi fået konstrueret noget, en kirke i Utrecht. Den kan vi lige så godt opgradere. Vi kan få lavet den Dutch og den Flemish religion om til Scandinavians. Og mens de her bygninger bare står her og snorer. Vi kan opgradere en masse ting rundt omkring folkens, men jeg har ikke rigtig tænkt mig det. Jeg vil gerne have vores indkomst eller vores penge lidt op, fordi at det er sgu sådan lidt småfarligt ikke at have nogen penge. Så det vi selvfølgelig kan gøre, det er, at jeg tænker måske, bare fordi vi skal nå det på den tidspunkt, at vi bygger den her dry dock. Og dry docken, så kan vi få second ships of the line. Vi kan få rocket ships. Heavy frigatter. Men allermest, så kan vi altså få de her 110 guns skibe her. Og det her 106 guns. Og 200 fint. Nej, vent lidt, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. 58, 54, 106 og 106 guns. Altså også nogle ordentlige banditter, vil jeg sige. Det er lidt mere end, hvad vi selv har lige nu. Så lad os se, ja, hvor mange af dem her er der endnu. Det kan vi ikke se. Men lad os bygge den. 8 ture væk af den her i vores Lübeck Dry Dock. Vi kunne måske også overveje, om den skulle bygges de to steder der i stedet for måske. Lad os også bare bygge den her. Vi får 8.000 næste tur. Det er skide ligegyldigt. Vi bygger også en her i Portsmouth, så vi også har lige i nærheden af England. Okay. Nu er vi bare på regeringsfasen igen. Vi har givet turen videre. Vi ser, om Spanien faktisk tør at gøre noget. Det så ikke sådan ud. Og ottomanerne rykker stille og roligt frem med en enkelt enhed ad gangen, som de jo normalt plejer. De vil gerne have fred. Det er fordi, de ved, at vi kommer lige om lidt. Nej, ikke noget fred. Nå, jamen, ingen reaktion. Bare det kære Spanien. Lad os bare bamme et par musketeers til at stå hernede. Og sure er de. Minus 6. Det tænker jeg, at det skal nok gå. Vi skal fremad. Ud og se, hvordan Spanien ser ud. Lækker, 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 lækker. Masser af spanske soldater. Inden vi lige rykker derop, venner, så
Så tager vi lige herover. Så siger vi, at danske her. Jeg synes, jeg lægger lidt lige nu. Du lige op med det. Tak. Nej, det gør du ikke. Hold det op nu. Nu fik jeg 900 frames per second. Okay, what the fuck. Vi angriber Chartown. Let's go. God dag. Og det er jo som det plejer at se ud. Det er en masse militsfolk, en masse civilians, en masse pioneers. Det er den sidste bastion af The 13 Colonies. Hvad hvis vi siger, the man surrender? De refuser to surrender. De fik chancen. Lad os så komme ind og sige hej. Vi kan ramme dem nu, og vi er gået i gang med at skyde på dem. Kanonerne skyder. Jeg har den på full speed. Og det er jo sådan, at de rykker frem her. General Staff gang 2. Hvad med deres kanoner? Dem havde de jo så et eller andet sted. Har de efterladt dem nogle steder? Det er ikke til at vide. Men ved du hvad? Vi skifter over til Quicklime. På vores Haubitz kanoner. Jeg en kanon. Den er nok ikke kommet med, på grund af den var i Reinforcement State, eller... I am kind of fused. Der kommer noget herover, men det er Cherokee Nations. De prøver at rykke ind fra siden af. Skal vi ikke bare hoppe herover og så tage de her to regimenter her? Vi har en okay position her. Vi har sat os på en højderyg, som jeg jo plejer at gøre. Finde efter vores kanoner. Sat haubitsene bagved her med Odins spyd og Thors hammer. Lige foran dem står Sixtus batterierne. Eller lige foran dem, tror jeg. Her på højderyggen har jeg sat Odins spyd og Thors hammer. Foran dem har jeg sat Sixtus batterierne, som altså skyder hen over vores enheder. I midten der står Vestlines Hultroffer til højre på dem. Heymans regimentet, Pest regimentet, Magnus Brigade, Lena Isis infanterister og Hedeboerne. På den anden side, venstre flanke, har vi Mose regimentet, Dalgårds Brigaden, Horn regimentet, Sjællands drengene, Maltes infanterister og så Christian Poulsen regimentet. I baggrunden der stille og roligt bevæger Kalle Haukes dragoner og Frederik Livgardens heste her, så herover. Det kan se ud til, at vi bliver angrebet, så lad os gå i square her med hedeboerne. Det har gjort lidt ondt, det her på hedeboerne her. Før man mistede i det charge der. De burde altså nogenlunde kunne styre de her Provincial Cavalry her, der altså kom angreb os. Jeg kunne godt storme ned og hjælpe dem, men det ser ud til, at de allerede er ved at flygte. De dør hurtigt lige nu. De flygtede der. Lad os bare hoppe tilbage ind i normal stance. Og nu løber de ind foran linjerne, og derfor bliver de skudt i stykker. Der er allerede et regiment her, der er blevet skudt i stykker. Broken. Irregulars. Blevet skudt i stykker her, vores kanoner. Så lad os bare fortsætte med at bombardere ned over linjerne. Her to, de kan stå klar herover. Glæder til, at der kommer et regiment mere der. Provincial Cavalry incoming. En Poulsen. Der var et crash. Okay, så nu er vi i gang igen. Den her gang så prøver vi lige at fokusere de her kavalerister, der altså befinder sig rundt omkring. Så dem er vi nu begyndt at bombardere her med vores kanoner, og det er altså de her Provincial Cavalry, som altså kom rimelig tæt på grænsen, eller vores tropper sidst her. Så de er nu blevet sat til at være fokus, og vi gør det samme herover med vores to haubitser, når de kommer tæt nok på. Og så siger vi, haubits fokuserer på frontlinjen, fordi vi vil helst ikke komme til skade nu, når vi gør det, jeg gør nu. Hvilket er, at vi stormer det her Provincial Cavalry her. Frederiks, you got it, let's go! Så de er i kamp i hvert fald.
Og herinde i midten, der havde vi så den sidste stående Provincial Cavalry, inden han stak af. Og herover der er vi fuldt i gang med at lykke alle de her indianere, der løber ind foran linjerne. Når I frem er spørgsmålet, de danske tropper, der står i på højderyggen her, jeg tror det ikke. Det ser bare godt ud. I love the Danish uniforms. Det er så ikke fordi de er døde, det er fordi de alle sammen lægger sig ned og skyder på os, mens vi står op. En lille guerrilla war har vi altså gang i, men det ser ikke ud til, at det er et problem for os. Vi er stadig rimelig gode til at få skudt dem i stykker her. Lad os bare også fokusere lidt med vores... Ja, vi kunne bruge kanister, men så vil vi altså ramme vores egne folk, så det er helt fint det her med, at vi bare skyder ned over linjerne her med vores kanoner. Colonial. Det er nok dem, der er de værste. Dem skyder vi på. Der er nogle footpikemans. Dem skal vi have fjernet. Full on concentration på footpikemans. Du har valgt at ligge der bag den der. Det er fint. De her pikemans, de er altså på vej ind over linjerne nu. Jeg håber lidt på, at vi kan få stoppet dem, inden de når helt frem. Det er i hvert fald i gang med at bombardere dem med quicklime og hvad der ellers hører til. Der kom en god kanonkugle der, men er det nok til at stoppe dem, inden de når helt frem? Jeg overvejer at flygte. Keep firing, man. Det var lige præcis nok. Super lækkert. Så kan vi fokusere lidt på nogle af de andre linjer, der gemmer sig hist og pist. Matchlocks og civilian occupiers. Lad os løbe ind i siden på dem her og se, hvad der sker, når vi angriber dem. Helle Hauges dragoner er på vej. Lige ind i siden på ham. Let's go. Og lad os sende det danske stål fremad. Let's go. Og den der. Into the fray. Nu ser vi, hvordan det ser ud på midterlinjen. Så godt er generalstaben, han løber lige forbi os. Kan vi så ikke bare fange ham? Jo, ser det fint ud. Er der et broken? Kun broken dog. Lad os rykke herover. Så kan vi lige rydde op. De er shattered. Hvor mange mistede vi der? 5-6 stykker. Nej, lad nu være! Sådan, der er tredje forsøg, tredje gang af lykkens gang, eller hvad man siger. Her er vi så igen på slagmarken. Lidt anderledes blev kampen, man så kæmpede denne her gang. Jeg gjorde stadig det samme herovre til venstre, hvor jeg rykkede frem og tævede de her militsgrupper. Men det var altså også sådan, at hvis jeg zoomer ind lige nu, tror jeg, så der crasher det igen. Så vi forbliver lige lidt zoomet ud her i baggrunden. Holder øje med vores kanoner, prøver at multi-manage dem, eller hvad hvis min markse, whatever du vil kalde det. Og så er vi altså ellers rimelig meget i kamp. Svend Poulsens regimentet her til gengæld fik rimelig meget tæv. Vi er helt nede på 47 mand. Det var ikke så godt. De kom i hård nærkamp med en del af de britiske, eller undskyld, 13 colonies her. Du kan godt droppe det. Ikke noget. Der var en lille smule lag der. Vi vil ikke have noget af det der. Tilbage ind i position. Vender tilbage de der militia folk der. Bare bombe dem så meget vi overhovedet kasser, mens vi løber forbi her. Lad os bare løbe herover og sige hej til de her New England Companies, der altså gemmer sig herover. Lad os se her, om Kalle Hauges tropper, de kan gøre kål på dem. Har vi chancen igen? Jeg sagde, jeg ikke ville zoome ind, nu gør vi det alligevel.
Det er det sløveste charge, jeg har set længe, men anyways. Nu er de i hvert fald shaken. Måske det er nok. Hvad med de regiment, der rykker frem herover? Vi er fuldt i gang med at maltraktere det så meget, vi overhovedet kan med vores kanoner. Nu tænker de der på at løbe herover, ser det ud til. Wavering. 48 mand tilbage. Vi skal helst ikke ned under 30, så er det, at vi mister hele regimentet. Det gjorde vi heldigvis ikke. 39 måske lige på kanten, men lad os håbe på, det nok. Nu rider vi dem i hvert fald ned her, så de slet ikke har nogen tilbage her. Og så er der altså kun det regiment der, og de stak af nu. Og så burde det altså være det sidste af The 13 Colonies. Ja, heroic. Tre gange crashes. Ja, tak. Ja. Vi mistede altså 487 mand, men det er også okay i forhold til, at der selvfølgelig var 3206. Og vi mistede ikke noget, så jeg det ud til... Det er svært at se her. Nej, Svend Poulsens tropper, jeg har stadigvæk, det er altså de olpogensiske tropper der, vi mangler dragonerne. Så heldigvis, så mistede vi ikke nogen. Vi har ikke råd til at replenish alle vores enheder, fordi vi som sagt havde bygget alle de der. Men det er fint, det betyder jo så nu, at... 13 Colonies is out of the game. They have been destroyed. Så har vi altså fået taget Carolinas Charleston. Jeg tænker, at vi river den der ned. Fordi at der er ingen grund til, at vi har alle de her military barracks herovre. Vi skal bare have det til at være en koloni. Lave den om til en... Sådan en her. En magistrate. Det er det, vi gør. Så heroppe nu, der har vi mere eller mindre fået replenished alle vores tropper. Hvis vi rykker ud... Så er de content. Og herover er de nu glade. De er også meget glade derinde. Plus 8. Det vil sige, at vi tager de her og rykker fremad. Vi må åbenbart rykke ind over fransk jord. Det synes jeg bare ikke, vi gør. Jeg synes bare, vi rykker den her vej. Og så tager vi dem her. Og så rykker vi hernede af. Så ledes. Og på den anden side, der havde jeg lovet jer, at vi nu skulle have en kamp i Europa. Det har vi lige tid til, fordi at med alle de crashes, vi nu har ved genspilninger og alt det der battle der, så ser det fint ud. Der er vi i gang med at rekruttere nogle tropper, og hvis det går helt galt, jamen så stopper vi selvfølgelig bare med at få penge ind. Det er kun 162, vi kommer til at miste. Lad os lige tjekke den her region. Hvad har de? De har ikke en skid andet end den der lille stykke der, så der er ikke så meget, vi kan gøre. Så vi lader os rykke frem, og så lad os se her. Vi kan ikke nå dem, men vi kan tage hans by. Vi kan også stille os lige her på floden. Lad os prøve det, og så se om Spanien er interesseret i at angribe os med alle deres arméer. Kom og sørme, og de siger, at vi ikke kan vinde, fordi de har så mange enheder. Men spillet glemmer lige, at jeg står på en flod. Jeg står på en lige præcis der, hvor jeg gerne vil. Og lad os prøve at se her lige hurtigt. Hvad er der her? Spanish Line Infantry. Lots of them. Så har de nogle Regiment of Late Horse Cavalries. De har nogle Marshal Provincials. De har nogle Gardere Suisse. Så har de nogle Organized Peasant Militia. Ja, det skal sgu nok hjælpe dem. Early Spanish Line Infantry. Infanterie de Marina. Musketeers of the Line. Terrico Valladicort. Sådan noget den retning. Og så noget Royal Infantry Ray Line. Og nogle Arquebusiers. Hvad har de ellers? Så har de nogle Hussar Regiments, de har nogle ja, det har vi set, der Spanish Infantry 1700s og Aragon Infantry. Spændende! Jamen, jeg synes da bare, at vi skal tage den. Vi vil gerne have en battle, der var lidt mere spændende. Så vi tager en quick save her, og så lad os da komme ind og se, hvad det her det byder på for de danske tropper. Jamen, vi er sådan set faktisk i gang, og jeg synes da også bare, at vi skal rykke frem til fronten her. Det lader det til, at det har alle tænkt sig at gøre, så det er da vores plan. Jeg har delt min hær op i to, fordi jeg ved ikke helt, hvad de spanske tropper gør, men det ser da ud til, at de starter lidt foran os, hvilket er lidt snyd, men lad os prøve at løbe i position her, mens det her. Faktisk så står de i midten, så de har ikke rigtig nogen steder at gå hen. Men lad os lige tage et hurtigt kig, hvis vi ikke crasher selvfølgelig på de spanske tropper. De skulle meget gerne få det meste at være klædt i hvidt. Ja. Lots of them. Spændende. Over
han altså sin reinforcements ned bagved. Det er perfekt. Men vi kommer til at løbe hen til den her overgang, der er her. Der prøver vi at komme hen så hurtigt som muligt. Om med karabinerne, de her. Det er så mulighed for at sætte jer der. Run up to the front. Og så lad os se, hvor gode vores livdragoner faktisk er. Til at skyde frem for bare på hest. For jeg tror ikke, vi får så meget brug for dem i den her battle her. De første tropper er på den ene side af vandet her. Det er bare indtil vores kanoner kommer i stilling, så kommer det her til at se helt anderledes ud. Der kommer dog lidt husarregimenter. De la myrte. Lad os se, hvad vi kan gøre ved dem. Det er lidt farligt med, at vi selvfølgelig står med vores livdragoner her på kanten. Måske vi faktisk kunne tage vores infanterister og så rykke lige en my op her. Har vi nogle, vi har nogle, faktisk nogle gode tropper på vej herover, nogle grenadere og sådan noget. Det er super, lad dem komme herover, og så lad os få dem i secondary lines. Så lad os bede dem om ikke at skyde, når de når frem her. Så kommer hestene over nu, og lad os se, om vi kan nå at få skudt dem i stykker. Det er selvfølgelig vand, de skal repassere. Det lader til, at hans husarer kan skyde på ryg, hesteryg her. Provincial Cavalry er i hvert fald væk, og der bliver godt nok skudt her. Det lader til, at vi måske lige står lidt våget her og skyder ind i ryggen på vores lidt æbelhammers infanterister her. Som sagt, så tror jeg ikke rigtig, at den der bro den kommer til at komme i spil, men det er fint nok. Vores kanoner er på vej ind for at sætte canisteren op, så vi altså for alvor kan få ryddet op her. Men her det er det altså nemt at vinde den her battle, fordi vi står som vi står. Og de kommer en efter en. Først når vi har nok ammunition til at slå dem alle sammen ihjel, det er jo sådan en helt anden sag. Vi har lige nogle infanterister her, der står her. Nogle Naravara infanterister, som ligner helt normalt kedelige musketeers. Lige bag ved dem har vi så flere late horse regiments. Og det så vælter det ind med spanske soldater. Men vi har altså kanisterne på høsten nu. Og det gør ondt. Det gør meget ondt, vil jeg sige. Nu er der altså artillerisupport til de danske enheder. Prøver så vidt muligt at lade være med at zoome så meget ned. Jeg er lidt frygter, at vi måske får et crash. Men alligevel gør vi det. Spørgsmålet, hvad er deres plan? Har de tænkt sig at det skal angribe der, hvor jeg nu har formindsket sikkerheden? Eller hvad gør de? Lad os lige få samlet vores grenadere. Så står vi her igen, og jeg gør hvad jeg kan for ikke at crashe spillet endnu en gang. Det er sådan lige øjeblikket åbenbart, at Empire Total War her ikke rigtig ved samarbejde. Og det er jo fordi, at spil efterhånden, ikke folk, det kører kun 32 bit engine. Og det vil sige, at det tager altså kun de der 4 GB, hvis det bliver overbelastet. Ja, så crasher det. Så det er lidt det, der er problemet lige nu, og jeg prøver så vidt muligt ikke at zoome ned, selvom det ser godt ud her. Der ligger altså en masse døde spanier her på kanten. Jeg har rettet lidt på mine stillinger, men vi har altså taget en del skade her. Det kommer ikke til at være nogen total let kamp, det her. Vi er i hvert fald nede i halv, ja, hvad skal vi sige, jeg tror, vi har mistet halvdelen af vores enheder. Det var en rimelig hård kamp til at starte med. Han stormede med alle sine heste på det tidspunkt, hvor jeg altså havde gang i noget her. Victory! The Danes have won yet another victory! Ja, jeg måtte lige cheese den lidt, køre lidt op i speed her på tredje gang igen her i dag, hvor jeg altså måtte optage de her battles her. Spanierne har vundet over os i en straight up line battle. Ja, det er jeg ret sikker på med 5.491 mænd. Men er vi det mere taktiske geni og stiller os det rigtige sted? Ja, det er vi. Er det snyd? Det kunne du spørge Napoleon om. Han tog i hvert fald en hver chance for at vinde stort over sine fjender. Så derfor så vil jeg altså gøre det samme, selvom vi spiller på Very Hard.
Således der, så fik vi altså lige hugget nogle spanske tropper ned, og der var i hvert fald en massakre lige omkring byen der. Vi kan sådan set bare deroppe af. Så lad os angribe Spanien. Lad os lige stille og roligt marchere heroppe af og se, hvad venter på os. Og det gør en lille Don Junior Advocado, skulle jeg til at kalde ham. Det står der ikke, men det kan vi bare kalde ham. Og så rykker vi herop og angriber spanierne. Vi er klar herinde til at tage imod os med nogle masse grenadere. Lad os bare komme ind og kæmpe. Vi er en lille smule i undertal, men hvis vi kan det, så får vi altså taget Spanien ud. Jeg gemmer lige, fordi det har jo været sådan her de sidste par gange. En lille smule crashy. Så er vi mere eller mindre i stilling her. Kanonerne på flodbredden her. Jeg tænker ikke, vi tager dem over på den anden side. Det vil ikke rigtig give mening. Sådan der. Lad os komme i gang med at skyde. Og lad os selvfølgelig sætte vores hobbits til at skyde med kanister. Alle de her gutter er næsten i stilling. Vi skal lige skynde os ind. De her kavalerister, de altså kommer til at smadre os her. Hvordan ser det ud herover? Ganske fint. Vores grenadere rydder op, som de jo plejer at gøre. Vi beder lige vores kanoner nu om at skyde herover. Mens vi stormer frem til linjerne her, så er planen jo selvfølgelig, at kastes med gaver. Det kommer vi så i gang med nu. På hans Garde de Marine. Jeg ved ikke, at han kunne lide det der i hvert fald. Han er på vej væk. Jeg ved ikke, hvad han laver. Vi løber selvfølgelig bare op og giver dem en salve mere med grenadererne. Nu vil han gerne skyde på os, ser det ud til. Nej, ikke helt endnu. Kan vi nå det, før han kan? At kaste! Let's go! Rest and pepperonis. Ups. Og så vil hans Spanish Guards gerne lege med os. Lad os stå om hen over bakken og sige hej. Lad os se, hvor mange der flyver. Ikke ret mange, men vi får i hvert fald smadret deres cohesion. Og så lad os bare vise dem, hvad danskerne er lavet af. Stålet. Let's go. Reinforcements on the way. Mod hans guards, Royal Infantry. Får vi dem til at løbe? Hvad er spørgsmålet? Der er nogle danskere, der overvejer at flygte her. Holstein-infanteristerne er ikke helt med på det. Kæmper bravt heroppe med 14 mand tilbage i de aalborgensiske dragoner. Kan vi lige op og redde dem? Let's go. Charge up hill. Og Danmark! How you like them apples? God battle her, vil jeg sige. Der var eddermame lidt kamp i stregen, fordi vi ikke bare valgte at kæmpe på den side af bredden der. Lækkert! Ja, det er måske det største tab, vi nogensinde har haft her. Prøv at se, hvor meget vi mistede os. 942 tabte vi. Fordi vi spillede, som vi gjorde her. Men ved I hvad? Det var det hele værd. Så nu gør vi sådan. Og så ser vi her, om vi stadigvæk... Vi kan sgu ikke rykke frem her. Nå, ja ja. Men så mistede vi altså en masse infanterister. Vi mistede også... Når aalborgensiske tropper der, så det skal vi selvfølgelig op og have genbygget. Hvad mistede vi ellers? Lad os bare bygge en... Vi kan sådan set bygge husarer jo. Men hvad er de her? Er de bedre? Lad os se her. Accuracy range. Husarerne.
Det er faktisk livgarden til hester, der er selvfølgelig bedst, men de er hammerdyre. Så vi venter lige lidt. Så ser vi lige, hvad spanierne gør. Det kan være, at de har mere i posen her. Hvor Genoa er ikke længere venner. Det kan vi godt bruge til noget. Så har vi fået Canerates. Og War Declared. Mellem Frankrig og Savoy. Der var lige et skib, der sejlede her langs kanten. Og det er her hos os. De har en lille hær ombord. Det betyder så, at Tordenskjold og hans tropper, de skal lige ud og rydde op her. Haps. Væk med jer. Synke, synke, synke. Tak for det. Så kan vi vende tilbage herover. Voltar. Så har vi den her her og går herind. Og den siger de, vi ikke kan vinde, så vi continuer lige siegen på dem. Og så ser vi lige her, fordi vi mistede altså en del tropper nede i Spanien. Vi har fået adgang til nogle nye kanoner, ser det ud til. Nogle 6-punds batterier, som jeg ikke er interesseret i. Nogle 3-punds. Jeg tror, vi har haft dem her før. Jeg kan ikke huske det mere. Og lidt ærgerlig over, at vi faktisk ikke har fået adgang til de der specielle enheder, som faktisk er i filerne, men jeg ved ikke, om de er blevet disabled. Jeg ved, at der var et dansk speciel batteri, som havde 12 kanoner. Men den har vi ikke fået adgang til, desværre. Så lige nu, der står vi her, og vi mistede en del infanterister. Og vi har også mistet en enkelt af dem der. Så lad os bare gå i gang med måske at skaffe nogle flere af dem. Vi har selvfølgelig 4 her. Vi skal have, ikke sådan en der, tak. Vi skal have sådan en, og så skulle vi have en marine og en prinsens. Lad os også bare bygge en livgarde der, og så lad os bygge nogle flere infanterister ned til fronten dernede. Således der. Godt. Jamen, lad os afslutte dagens episode med, at vi tager dem her. Jeg er sikker på, at vi kan vinde over dem. Det er bare et spørgsmål, om vi gør det rigtigt. Så lad os hoppe ind og kæmpe endnu en battle her. Det bliver en lidt længere episode, tror jeg, end de andre, vi har haft. Nu må vi se, hvor meget jeg får klippet det ned af her. Lad os... Guards, canister, resolutionary, citizens. Det kan vi vinde den der. Det kunne godt se ud som om det danske her for en gang skyld faktisk får på munden her. Lad os nu se, det kunne være, jeg kunne forestille mig, at spanierne har tænkt sig at gøre en ting her, og det er bare at storme os lige i ansigtet. Fordi de har overtallet. Og det vil ikke undre mig, at det er det, AI'en vælger at gøre. Så lad os lige trække os en lille smule på den front der. Så lad os se her, hvad der sker. Nu kommer han i frem med sine Magistrate Guards, og dem vil vi meget gerne have fjernet. Han står på dem i hvert fald. Jo, der lader det til, at han måske gerne vil ned og have fat i vores heste. Så hvis de dør, så dør de. Nu vil vi huske på, at festaberne er væk. Dismounted Guard. Vi kan sætte dem med canister. Derovre har vi allerede ryddet godt op i hans Magistrate Guards, de wavering. Det næste vi skal, det er selvfølgelig bare at tage hans footguards. Canister, all the way. Lad os se her. Vi kan sætte der med noget krydsild og på hans Dismounted Guard. Vi angriber vores mænd her. Vi er outgunned. Må ikke, vi kan forvente det. Hallo? Banke, banke på. Tak, så er de væk. Og så kom der lige en lille angreb med en light husar der. Vi er kommet i nærkamp her. Og det vil sige, at vi skal have fokuseret canisteren den der vej. Vi limper de der kanoner op, fordi den her flanke er ikke længere nødvendig. Vi begynder at fokusere noget lime på de der guards. Vi vender de her tropper den der vej. Og går herover med vores grenadier. Danske tropper her. 10 mand tilbage. Hold linjen, de vil have. Det skal I. Hold den. Broken. Not good. Og de danske festaber er også videre. Det vil så sige, at vi kommer til at miste et regiment her. Et kanonregiment. Det vil sige, at vi er nu tvunget til at line dem her op.
Og hvis vi så taktisk tænker os om, så trækker vi dem her tilbage. Og så går de der i square. Jeg løber vi frem. Forhåbentlig. Og gør klar til at kaste med. En ordentlig bunke granater. Lige hovedet på de her garrisons. Lige nu, der er det de bornholmske bøller. Der er altså lige med at holde linjen. Så må vi se, om vi ikke kan fyre noget lime af derovre. Og noget canister den vej der. Interesting battle going on. Confident. Det kan vi ikke lide. Lad os lave en full retreat. Tilbage til kanonerne. Vi skal vinde den her. Irregular guerrillas. Ja, der kommer altså en del spanier tilbage her. Dem der ser ud til, at de skal have noget canister, eller så kan det godt være, at det bliver lidt problematisk. Der stikker hans dismounted guards af. Ja tak. Og det ser altså ud til, at han gerne vil helt tæt på med de der regulars der. Ned ikke til de helt tør. De stikker af, tror jeg. Ser vi der. De er broken igen. Jamen, vi holder linjerne lige nu. Det er kanonerne, der redder os her. Du er egentlig bare med at skyde kanister den der vej. Battet. Nice. Yep. Get away. Run away. Er der flere spanier tilbage i den her battle her? Det var der ikke. Ja, sådan der. Med ikke særlig meget tilbage, som i næsten slet ingenting. Jamen, så vandt vores armé her, altså over Spanien. Og nu fik vi taget byen ham. Det vil sige, region captured Spain. Great gained morale. Og morale, og mere morale måske. Sinking ships, okay. Command when attacking sea, okay. Så, vores første rigtige modstand, hvis man kan være så flæbet at sige det sådan, det var altså Spanien her i deres eget hjemland i Madrid. Vi fik rimelig meget skubbet dem ud, men nu er deres hovedstad altså blevet til Milan, og de har så stadigvæk nogle steder rundt omkring. Men en god region, vi har fået nu her. Vi har fået op at få 14.000, og lige snart vi får repareret her, så håber jeg på, at vi kan få gjort et eller andet her. Spanish Line Infantry. Vi altså kan hyre nogle tropper. Det er, hvad vi når, folkens, i den her omgang her. Vi har vundet, som sagt, i Spanien. Vi har kæmpet lidt mod 13 Colonies. Og vi har haft nogle crashes i dag. Det har været en lidt lang proces at komme igennem for at optage den her episode til jer. Så jeg vil selvfølgelig sætte pris på, hvis du stadigvæk ser med på det her tidspunkt, at du selvfølgelig rammer like-knappen. Tusind tak, folkens. Husk at subscribe, hvis du stadig ikke har gjort det. Det er jo sådan, det er faktisk mere end 40%, der ser de her videoer, der ikke er subscribe, hvis det er. Husk, der er selvfølgelig masser af andet content af Total War og andre ting og sager her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser enten lige nu her på skærmen, eller alle de playlister, jeg har smidt nede i kommentarfeltet. Husk, jeg også har udgivet en video om, at du altså, hvordan du installerer det her, så du kan spille med eller spille din helt egen kampagne her i Empire 2. Til vi ses igen, folkens, så husk selvfølgelig også, at der er masser af navne, der stadig kan kastes min vej, og det er fordi, at vi næsten har mistet hele armeen nu, og vi er fuldt i gang med at rekruttere en helt ny. Så kom med dem. Jeg skal selvfølgelig nok få tastet dem ind til næste gang. Vi ses. Ha' det helt fantastisk. Hey, hey.